Vorup Øre er stedet, hvor alle sejl er sat til, for at du kan opleve den hyggelige stemning, den fantastiske natur og det storslåede Vesterhav. Du kan vælge at bade barskt eller trygt i vores nye havbad. I Vorup Øre kan du være aktiv på lige det niveau, der passer dig. Vi er klar. Ses vi!